Brugerdefineret. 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 Skov. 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 Flyvning. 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 Sæde. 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 Kaptajn. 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 Forsinke. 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 Færdsætte. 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 Tårn. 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 Langt. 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 Afgå. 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 Brugerdefineret. Brugerdefineret. Skov. Skov. Flyvning. Flyvning. Sæde. Sæde. Kaptajn. Kaptajn. Forsinke. Forsinke. Færdsætte. Færdsætte. Tårn. Tårn. Langt. Langt. Afgå. Afgå. Ønske. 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 Port. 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 I udlandet. I udlandet. I udlandet. I udlandet. Fly. Fly. Fly.
Efly. Bestyrelse. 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 Bundet. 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 Krydret. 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 Udlænding. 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 Frihed. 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 Afstand. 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 Ønske. Ønske. Port. Port. I udlandet. I udlandet. Fly. Fly. Bestyrelse. Bestyrelse. Bundet. Bundet. Krydret. Krydret. Udlænding. Udlænding. Frihed. Frihed. Afstand. Afstand. Bygger. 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 Trykke. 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 Ingen steder. Ingen steder. Ingen steder. Ingen steder. Gemme. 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 Bælt. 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 Affald. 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 Genbrug. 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 Badeværelse. Badeværelse.
Badeværelse. Badeværelse. Låne. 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 Leder. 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 Bygger. Bygger. Trykke. Trykke. Ingen steder. Ingen steder. Gemme. Gemme. Bild. Bild. Affald. Affald. Genbrug. Genbrug. Badeværelse. Badeværelse. Låne. Låne. Leder. Leder. I stedet. I stedet. I stedet. I stedet. Børste. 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 Hælder. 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 I jord. I jord. I jord. Østlig. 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 Behagelig. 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 En vej. En vej. En vej. En vej. På grund. På grund. På grund. På grund. Hanen. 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 Forventer. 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 I stedet. I stedet. Børste. Børste. Hælder.
heller jord jord østlig østlig behagelig behagelig en vej en vej på grund på grund hanen hanen forventer forventer kæmpe stor kæmpe stor kæmpe stor kæmpe stor imponerende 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 kyst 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 ingen af dem ingen af dem ingen af dem ingen af dem græs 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 får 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 kalender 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 hotel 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 Gud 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 undrer mig undrer mig undrer mig undrer mig kæmpe stor kæmpe stor imponerende imponerende kyst kyst ingen af dem ingen af dem græs græs får får kalender kalender hotel hotel Gud. Gud. Undrer mig. Undrer mig.
Fejl. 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 Venskab. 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 Gave. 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 Indsats. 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 Ærlighed. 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 Skat. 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 Problemer. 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 Ærlig. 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 Blæse. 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 Banke. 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 Fejl. Fejl. Venskab. Venskab. Gave. Gave. Indsats. Indsats. Ærlighed. Ærlighed. Skat. Skat. Problemer. Problemer. Ærlig. Ærlig. Blæse. Blæse. Banke. Banke. Sjæl. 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 Ked. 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 Tilgive. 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 Hjerte. Hjerte. Hjerte.
Hjerte. Stof. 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 Utrolig. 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 Aje. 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 Øde. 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 Resultat. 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 Fylde. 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 Sjæl. Sjæl. Ked. Ked. Tilgive. Tilgive. Hjerte. Hjerte. Stof. Stof. Utrolig. Utrolig. Aje. Aje. Øde. Øde. Resultat. Resultat. Fylde. Fylde. Stilhed. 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 Dal. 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 Sprog. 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 Græsse. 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 Formodet. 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 Smuk. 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 Frugtbar. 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 Derfor. Derfor.
Derfor. Derfor. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hel. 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 Stilhed. Stilhed. Dal. Dal. Sprog. Sprog. Græsse. Græsse. Formodet. Formodet. Smuk. Smuk. Frugtbar. Frugtbar. Derfor. Derfor. Gør ondt. Gør ondt. Hel. Hel. Tælle. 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 Krukke. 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 Forhindre. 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 Fest. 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 Spejl. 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 To. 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 Halt. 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 Krig. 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 Kvarter. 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 Ende. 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 Tælle. Tælle. Krukke. Krukke. Forhindre.
Verhindre. Fest. Fest. Spejl. Spejl. To. To. Halt. Halt. Krieg. Krieg. Quader. Quader. Ende. Ende. Behandle. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Spøgelse. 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 Høst. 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 Fejre. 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 Siden. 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 Vækst. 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 Bed. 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 Vestlig. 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 Begynde. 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 Behandle. Behandle. Tro på. Tro på. Spøgelse. Spøgelse. Høst. Høst. Fejre. Fejre. Siden. Siden. Vækst. Vækst. Bede. Bede. Vestlig. Vestlig. Begynde. Begynde.
Oversvømmelse. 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 Katastrofe. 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 Jordskælv. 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 Vind. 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 Klippe. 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 Stadig. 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 Aske. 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 Ødelægge. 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 Bryde ud. Bryde ud. Bryde ud. Bryde ud. Aftensmad. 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 Oversvømmelse. Oversvømmelse. Katastrofe. Katastrofe. Jordskælv. Jordskælv. Vind. Vind. Klippe. Klippe. Stadig. Stadig. Aske. Aske. Ødelægge. Ødelægge. Bryde ud. Bryde ud. Aftensmad. Aftensmad. In. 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 Begrav. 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 Onten. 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 Batteri. Batteri. Batteri.
batteri, velgørenhed, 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 uhyre, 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 uhyre. Komplet, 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 komplet. Fremtid, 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 fremtid. Træt, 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 køer, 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 køer. In, in, begrav, begrav, onten, onten, batteri, batteri. Velgørenhed, velgørenhed, uhyre, uhyre, komplet, komplet, fremtid, fremtid. Træt, træt, køer, køer, følelse, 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 følelse. Hastighed, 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 skubbe, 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 skubbe. Kontroller, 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 koste, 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 koste. Vinge, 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 vinge. Betale, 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 betale. Århundrede, århundrede,
århundrede, århundrede, handling, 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 ægte, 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 følelse, følelse, hastighed, hastighed, skubbe, skubbe, kontroller, kontroller, koste, koste, vinge, vinge, betale, betale, århundrede, århundrede, handling, handling, ægte, ægte, verden, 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 bid, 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 blæve, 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 blandt, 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 gammel, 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 maskine, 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 mål, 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 mysterium, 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 enkel, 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 grav, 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 verden, verden, bid, bid, blæve,
Lave. Blandt. Blandt. Gammel. Gammel. Maskine. Maskine. Mål. Mål. Mysterium. Mysterium. Enkel. Enkel. Grav. Grav. Mursten. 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 Kejser. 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 Trafik. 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 Pindevinden. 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 Forsinkelse. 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 Imod. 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 Pyramide. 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 Yder. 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 Lufthavn. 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 Alvor. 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 Mursten. Mursten. Kejser. Kejser. Trafik. Trafik. Pindevinden. Pindevinden. Forsinkelse. Forsinkelse. Imod. Imod. Pyramide. Pyramide. Yder. Yder. Lufthavn. Lufthavn. Alvor. Alvor.
Hilse. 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 Øje. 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 Endnu. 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 Dyrt. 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 Svigte. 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 Kultur. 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 Lignende. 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 Ensom. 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 Stjæle. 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 Kylling. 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 Hilse. Hilse. Øje. Øje. Endnu. Endnu. Dyrt. Dyrt. Svigte. Svigte. Kultur. Kultur. Lignende. Lignende. Ensom. Ensom. Stjæle. Stjæle. Kylling. Kylling. Perfekt. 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 Realisere. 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 Enten. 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 Selvom. Selvom. Selvom.
Selvom. Træner. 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 Retning. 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 Pol. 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 Strøm. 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 Serie. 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 Tabe. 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 Perfekt. Perfekt. Realisere. Realisere. Enten. Enten. Selvom. Selvom. Træner. Træner. Retning. Retning. Pol. Pol. Strøm. Strøm. Serie. Serie. Tabe. Tabe. Antyder. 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 Lystig. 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 Diamant. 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 Selvom. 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 Topmøde. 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 Tromme. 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 Virkelig. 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 Adskille. Adskille.
Adskille. Adskille. Handicappet. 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 Instruktør. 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 Antyder. Antyder. Lystig. Lystig. Diamant. Diamant. Selvom. Selvom. Topmøde. Topmøde. Tromme. Tromme. Virkelig. Virkelig. Adskille. Adskille. Handicappet. Handicappet. Instruktør. Instruktør. Erobre. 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 Bambus. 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 Elskede. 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 Grim. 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 Hest. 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 Langsom. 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 Dygtig. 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 Bred. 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 Telefon. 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 Hjerne. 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 Erobre. Erobre. Bambus. Bambus. Elskede.
elskede, grim, grim, hest, hest, langsom, langsom, dygtig, dygtig, bred, bred, telefon, telefon, hjerne, hjerne, kort, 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 udveksle, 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 næsten, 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 at føre, at føre, at føre, at føre, giv lov til, giv lov til, giv lov til, giv lov til, musiker, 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 udfører, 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 nægte, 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 omsorg, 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 uafhængighed, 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 kort, kort, udveksle, udveksle, næsten, næsten, at føre, at føre, giv lov til, giv lov til, musiker, musiker, udfører, udfører, nægte, nægte, omsorg, omsorg, uafhængighed, uafhængighed,
Blive. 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 Konkurrence. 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 Fællesskab. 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 Stemme. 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 Kor. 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 Skamme sig. Skamme sig. Skamme sig. Skamme sig. Menneskemængde. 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 Jurist. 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 Tung. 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 Meddelelse. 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 Blive. Blive. Konkurrence. Konkurrence. Fællesskab. Fællesskab. Stemme. Stemme. Kor. Kor. Skamme sig. Skamme sig. Menneskemængde. Menneskemængde. Jurist. Jurist. Tung. Tung. Meddelelse. Meddelelse. Tegneserie. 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 Mil. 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 Kost. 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 Fremragende. Fremragende. Fremragende.
Fremragende. Teater. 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 Forsvinde. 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 Døm. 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 Mailing. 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 Kontor. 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 Få. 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 Tegneserie. Tegneserie. Mil. Mil. Kost. Kost. Fremragende. Fremragende. Teater. Teater. Forsvinde. Forsvinde. Døm. Døm. Mailing. Mailing. Kontor. Kontor. Få. Få. Erfaring. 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 Snavset. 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 Udsigt. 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 Brun. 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 Mens. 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 Blyant. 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 Bevægelse. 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 Fiktion. Fiktion.
Fiktion. Fiktion. Fed. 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 Kuvert. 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 Erfaring. Erfaring. Snavset. Snavset. Udsigt. Udsigt. Brun. Brun. Mens. Mens. Blyant. Blyant. Bevægelse. Bevægelse. Fiktion. Fiktion. Fed. Fed. Kuvert. Kuvert. Vælge. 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 Cyklus. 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 Bibliotek. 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 Stige. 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 Årsag. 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 Sky. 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 Syd. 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 Tale. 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 Hyle. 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 Studie. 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 Vælge. Vælge. Cyklus. Cyklus. Bibliotek.
Bibliotek. Stige. Stige. Årsag. Årsag. Sky. Sky. Syd. Syd. Tale. Tale. Hyle. Hyle. Studie. Studie. Vrøvl. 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 Særlig. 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 Gennemsnit. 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 Temperatur. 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 Forurene. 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 Rapport. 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 Is. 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 Smelte. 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 Hurtig. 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 Regn. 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 Vrøvl. Vrøvl. Særlig. Særlig. Gennemsnit. Gennemsnit. Temperatur. Temperatur. Forurene. Forurene. Rapport. Rapport. Is. Is. Smelte. Smelte. Hurtig. Hurtig. Regn. Regn.
Under. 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 Brænde. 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 Klima. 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 Effekt. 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 Niveau. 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 Fremstil. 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 Lav. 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 Svært. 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 Henad. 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 Tegnebog. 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 Under. Under. Brænde. Brænde. Klima. Klima. Effekt. Effekt. Niveau. Niveau. Fremstil. Fremstil. Lav. Lav. Svært. Svært. Henad. Henad. Tegnebog. Tegnebog. Strække. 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 Beslutte. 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 Rut. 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 Båd. Båd. Båd.
Båd. Hav. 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 I søvn. I søvn. I søvn. I søvn. Tre. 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 Håndvask. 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 Søl. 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 Strække. Strække. Beslutte. Beslutte. Rut. Rut. Båd. Båd. Hav. Hav. I søvn. I søvn. Tre. Tre. Håndvask. Håndvask. Søl. Søl. Glas. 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 Energi. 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 Kilde. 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 Fe. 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 Fortælling. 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 Ejer. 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 Held. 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 Og. Og.
Misundelse. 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 Nord. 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 Glas. Glas. Energi. Energi. Kilde. Kilde. Fe. Fe. Fortælling. Fortælling. Ejer. Ejer. Held. Held. Og. Og. Misundelse. Misundelse. Nord. Nord. Grå. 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 Længe. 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 Ulykke. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Snyde. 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 Ret. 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 Sind. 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 Opdag. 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 Forklare. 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 Eksperiment. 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 Grå. Grå. Længe. Længe. Ulykke.
Ulykke. Vend tilbage. Vend tilbage. Snyde. Snyde. Ret. Ret. Sind. Sind. Opdag. Opdag. Forklare. Forklare. Eksperiment. Eksperiment. Formål. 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 Svane. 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 Våd. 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 Tyv. Dommer. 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 Medlidenhed. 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 Bage. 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 Frisk. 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 Pludselig. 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 Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Formål. Formål. Svane. Svane. Våd. Våd. Tyv. Tyv. Dommer. Dommer. Medlidenhed. Medlidenhed. Bage. Bage. Frisk. Frisk. Pludselig. Pludselig. Træk vejret. Træk vejret.
Rådgive. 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 Klog. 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 Mønt. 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 HR. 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 Kænguru. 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 Allerede. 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 Kapital. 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 Tag. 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 Grådig. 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 Nogensinde. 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 Rådgive. Rådgive. Klog. Klog. Mønt. Mønt. HR. HR. Kænguru. Kænguru. Allerede. Allerede. Kapital. Kapital. Tag. Tag. Grådig. Grådig. Nogensinde. Nogensinde. Middag og ang. Middag og ang. Middag og ang. Medlem. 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 Bageri. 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 Visdom. Visdom. Visdom.
Visdom. Berolig. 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 Væk. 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 Lyset. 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 Synes. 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 Fængsel. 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 Kryds. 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 Midterang. Midterang. Medlem. Medlem. Bageri. Bageri. Visdom. Visdom. Berolig. Berolig. Væk. Væk. Lyset. Lyset. Synes. Synes. Fængsel. Fængsel. Kryds. Kryds. Faktum. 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 Sætter pris på. Sætter pris på. Sætter pris på. Sætter pris på. General. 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 Mening. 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 Hurtigt. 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 Sikkert. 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 Lou. Lou.
Lue. Lue. Borgmester. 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 Kvaksalver. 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 Faktum. Faktum. Sætter pris på. Sætter pris på. General. General. Mening. Mening. Hurtigt. Hurtigt. Sikkert. Sikkert. Lue. Lue. Borgmester. Borgmester. Kvaksalver. Kvaksalver. Forkæle. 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 Udover. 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 Gardin. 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 Fodbold. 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 Ligge. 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 Hjelm. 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 Beskyt. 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 Lyserød. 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 Når som helst. Når som helst. Når som helst. Når som helst. Løfte op. Løfte op. Løfte op. Løfte op. Forkæle. Forkæle. Udover. Udover. Gardin.
Gardin. Fodbold. Fodbold. Ligge. Ligge. Hjelm. Hjelm. Beskyt. Beskyt. Lyserød. Lyserød. Når som helst. Når som helst. Løfte op. Løfte op.